Her har vi så de fire entropibidrag for en ideel gas. Ligesom for entalpi har vi translation, rotation og vibration, og i stedet for et molekylebidrag har vi så noget lignende, der hedder konformation, et konformationsbidrag til entropiændringen. Den konformationelle entropi, den er givet ved den her ligning, hvor G er udartningen, det vil sige i det her tilfælde antallet af konformationer med samme energi. Den vender vi tilbage til i en senere video. Så har vi så translation, som afhænger af massen af molekylet, trykket, som her så er standardtryk. Det gør så, det er så her, standard kommer i standard entropiændring. Det kommer fra den translationelle del. Og så har vi temperaturen. Det her kan skrives lidt enklere gennem den her konstant A, som har de her enheder. Og de her enheder betyder, at M, her massen, skal angives i gram per mol, og temperaturen skal selvfølgelig angives i Kelvin. Så for standardentropien, hvor vi har sat trykket lige til 1 bar, der afhænger den translationelle entropi kun af massen og af temperaturen. Ved andre tryk skal man så bruge et andet tryk her, og så er det så ikke standard længere. Så har vi den rotationelle entropi, som afhænger af temperaturen, og det, der hedder inertimomenter her. Der er så 3 inertimomenter for et ikke-lineært molekyle. Jeg har ikke givet ligningen for et lineært molekyle, men den er noget lignende. Inertimomenterne er sådan set lidt svære at udregne, så i en opgave vil de nok blive angivet, eller så får man det her på anden vis. Til sidst er der den vibrationelle bidrag, som igen har bidrag fra de forskellige vibrationer, og som før, så er der så 3N-6 vibrationer for ikke-lineære molekyler, hvor N, AT her, det er antallet af atomer i molekylet. Og så er det så X her, det er 5, hvis du har et lineært molekyle, ligesom før. Og frekvenserne, de forskellige vibrationelle frekvenser, de er så angivet i bølgetal her. Og det betyder så, at de her 3 konstanter ganges sammen i de rette enheder for den her værdi. Okay, så her så et spørgsmål, som I kan besvare ud fra det forrige slide. Det drejer sig om værdien for den translationelle entropi for acetylenmolekylet ved 25 grader, samt spørgsmålet, hvor mange forskellige vibrationer bidrager til den vibrationelle entropi. Der har I så mulighederne her. Foreslår I trykker på pauseknappen og finder lommeregneren frem, og når I er klar til at svare, så tryk play igen. Okay, klar. Så lad os starte med den translationelle entropi. For først skal vi så finde ud af, hvad et acetylenmolekyle er, hvis vi ikke lige ved det. Og der går vi så til Google, og der får vi så en Wikipedia-artikel som første led. Godt. Der får vi så massen, som vi har brug for. Den ligger hernede, 26,04 gram per mol, så det er de enheder, vi skal bruge. Så finder vi lommeregneren frem her. Vi skal have gaskonstanten. Så skal vi gange med logaritmen her. Så skal vi have vores konstant, 0,3117. Så skal vi gange med massen. Det var 26,04 gram per mol. Og det skal så i 3/2 potens. Og så skal vi have temperaturen. Det var 25 grader, det vil sige 298,15 Kelvin. Og det skal så op i 5/2 potens. Og så skal vi huske den sidste parentes her. Og svaret er så 149,4.
Og det er så samme enhed som gaskonstanten, det er joule per mol Kelvin. Godt. Så var det antallet af vibrationer. Vi kunne se her, at det her er et lineært molekyle. Der er 4 atomer, så antallet af vibrationer er 3 gange 4, og så skal vi trække 5 fra, fordi det er et lineært molekyle, og det er så 7. Lad os prøve at tjekke de her tal her for molekylet, lommeregneren. Så vi bygger acetylen. Så skal vi have en trippelbinding her. Så skal vi regne lidt. Og lad os starte med de vibrationelle frekvenser. Vi har ganske rigtigt 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7 vibrationelle frekvenser. Så vi har nogle vinkler. Vi har nogle bindinger, der vibrerer osv. Og så kan vi lige tjekke her i termodynamikken. Den translationelle entropi er ganske rigtig 149,4. Så det her er det rigtige svar.